Ved I godt, hvad jeg hedder? Pippi, Lotte, Victoria, Rullegardine, Krussemønte, Sørøverdatter, Pippi Låget, Langstrømpe. Men I kan bare kalde mig Pippi. Jamen, det er rart. Pippi. Nå. Jeg bor på Korkudutøen og i Villa Kulla. Og på Korkudutøen der er jeg nærprinsesse. Det er fordi min far han faldt i havet på hoppetosse. Men han fløj på flæsket hele vejen til Korkudutøen, hvor han så er nærkonge. Og nogle gange så er Tommy Hanning også på Korkudutøen. Det er fordi de skal have lidt luftforandring. Og på vej herover, ved I hvem jeg mødte? Der mødte jeg faktisk Kling og Klang. Det er dem, der sørger for, at cyklerne de er ordentligt fejlparkeret. Det var nok. Og ved I hvad? Så lyver jeg lige så meget, så jeg selv tror på det. Så er man altså god til at lyve. Jeg kan faktisk bære en hest. Så er man vildt stærk. Og jeg kan også stå på ører på en hest. Og det siger jeg ikke til hende, der bor her i huset. Det er godt. Jamen, det var da fantastisk. Bare S-formen er i orden, så går det jo. Det var en fed afslutningskommentar, synes jeg. Nå, jamen vi er glade for, at Pippi hun er kommet helt i hus, selvom vi havde nogle kvaler med at give hende fri her til formiddag. Ja, men det er så i orden. Fordi jeg har gået i skole hele 2 dage, så er man altså rigelig med lærdom banket ind i knolden. For meget lærdom, det kan knække selv den stærkeste. Ja. Ej, økologisk, så går det nok. Ja, vi må deles. Grønt er godt. Er der flere øvelser, vi kan rulle? Altså normalt så sover jeg med fødderne på hovedpuden. Men jeg har sovet på min hest. Nu sover jeg. Nu kan man også sove med fødderne på. Hvad husker du dit vakuum, ikke? Pist, Møller hele. Pist, Møller. Det kan jeg slip. Ja, det er smart. Det er en smart hest. En krokodut-hest. Jeg skal bare lige støve det af. Støvarbejdet, det skal gøres i orden. Er det ikke rigtigt? Vi har et par stykker ude i standen, der gerne må kigge til. For barnet, hvor det blæste, har jeg set, der er en fisk, der er faldet død om at skrække. Det blæste så meget, at jeg skulle herover og tage fisk, men de vil hellere bo på landet. Duft for barnet. Kom nu her. Nå. Kan vi låne en mark? Det kan I tage. Forsyner jeg bare. Vi løber tør for marker. Om I vælger mark 1, 2, 3 eller 4, det er lige meget. Det er lige meget. Nej, du styrer. Pippi styrer i dag. Vi styrer. Ja. Ja, det gør vi med hård hånd. Vi glæder os til at se jer indenfor. Der er faktisk mange børn i dag, de har fået mange rideture. Ja, så tager vi hende bare ind senere. Nu kan komme lige for. Så fik vi det med. Ja. Det tager han ikke med. Ned kommer man altid.